Well, my mama used to tell me when I was just a kid, be careful about my girl, son, don't ever blow your lips. But I done it, I done it, I done it, I done it. Jamen altså, velkommen her backstage. Bag ved kameraet sidder Jesper. Foran kameraet sidder Honky Tonk Goose. Og vi vil gerne gøre en stor omgang reklame for fredag den 15. december. Der har vi nemlig sølvbrunnet. Det kan man ikke se på os. Men det har vi faktisk. Der har vi været gift 25 gange. Eller sådan noget. Er det ikke det? Jo, det passer, det passer meget godt. Og der har vi jo... det lykkedes endnu en gang at få lavet noget særligt ud af det her julearrangement. Og i anledning af, at vi nu har haft 24 på det tidspunkt gigs omkring Small Stars og omkring Blues Jam, så har vi noget rigtig stort i støbeskeen til jer. Der, den 25. gang. Hvis du skal se det, så må du godt smile lidt, når du gør det også, fordi det er ikke en begravelse. Ja, nej, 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 det er jo indflydning. Ja. I made up my mind live in memory. Such a lonely time. Hvis vi nu alle sammen lige prøver at sætte det store smil på, og gør 1, 2, 3 nu, så smiler vi til kameraet. Smil, ja, ja. Der sker noget stort den 15. december. Der har vi nemlig lavet en aftale med to af de største kanoner i Europa. På hver deres område, men alligevel er de fælles om at være fantastiske performer, fantastiske entertainer, og ikke mindst, hvis man samler det, fantastiske og unikke musikere. Hvem er det henne? Ja, hvem er det? Kan vi få en trommesolo? Ja. Et eller andet. Der kommer fra Sverige, direkte fra Malmø med Tobet. Harmonica Sam! Ja, ja, ja. Præcis. Og Harmonica Sam, han har lovet at give et show, der mindst matcher det, han lavede sidste år. Og det vil sige, hvis det bare matcher, så bliver det helt vildt og crazy. Så Harmonica Sam. Og så kommer der, kan vi få en trommel? Yep. Torbjørn her. Ja. Han var her også sidste år ved samme lejlighed, men så har han været her en gang før. Så Torbjørn har også en slags jubilæum. Det må man sige. Så det glæder vi os helt vildt meget til. The sun comes up tomorrow. Crying time will stop when you walk out the door. For at det ikke skal være løgn, så har vi den her gang planlagt, at vi selv også leverer et lille blues set. Et lille blues set, lille hvor blues vi prøver set. Simpelthen at give den fuld skrue i forhold til the blues. Yeah. Så glæder vi os til. Det glæder vi os til. Virkelig meget. Så sæt kryds i kalenderen ud for den 15. december. Og husk at købe en billet, fordi der bliver rift om den. På stars.dk. Ja. Billetter og starstik. Kære venner, vi glæder os til at se jer den 15. december. Det bliver så fedt. So long. Okay.